Hej. Vi står i lufthavnen. Hvad laver I? Jeg er ved at opdatere vores status inde på Facebook for at fortælle, hvad vi går og laver i Radikale Ungdoms Europaudvalg. Har du en god morgen? Nej, god morgen. Jamen, altså, vi havde jo den fede morgen ved, at Erik han vælger at glemme alt om, at det der væsker over 100 ml, det er noget, man skal efterlade derhjemme. Så det var jo ret morsomt, eftersom det var halvdelen af hans toilettaske. Okay. Det stadig lidt af. Erik, han lyder godt nok sød. Hvor er du henne? I Munich. Har du det godt? Ja. Har du været en god flyvetur? Ja. Hvad synes du om Europas fremtid? Synes du, det er sjovt? Det er faktisk været det, som vi lige nu skal til at debattere over en god kold fadøl, fordi vi har tænkt os at lave nogle ændringer til nogle af vores programmer, så vi kan få klarlagt den nuværende radikale tanker omkring det europæiske projekt. Ikke fordi det nødvendigvis har forandret sig så meget, men det har Europa til gengæld. Skide godt. Vi glæder os. I'd love to stay and party, but I gotta go to work. I'd love to stay and party, but I gotta go to work. I'd love to stay and party, but I gotta go to work. Hej, Kristoffer. Hej. Hvad laver du? Jeg er ude og opdage verden. Hvor er du henne? Jeg er i Sofia i Bulgarien lige nu. Hvor skal du hen? Jeg er på vej mod Hilton-hotellet, hvor jeg skal tjekke ind sammen med det danske landshold. Glæder du dig? Jeg glæder mig meget, for lige om lidt begynder vores kongres, hvor jeg skal snakke politik. Hvad skal du snakke om? Vi skal snakke om unemployment i EU. Vi skal snakke om religionsfrihed i EU. Og så skal vi snakke sammen med vores nordiske venner og vores europæiske venner. Bliver det sjovt? Det bliver kanon fedt. Altså, det er virkelig, virkelig flot i forhold til arkitektur, men der er virkelig også meget slum, og mange bygninger, der er ikke helt bygget færdigt, så det er helt klart et område i udvikling. Hvis du skal sammenligne det med Danmark, hvad ser du så? Hvad ligner det på hinanden, og hvor er forskellene? Altså, man kan sige, at de er begge to rigtig gamle byer et eller andet sted. Man kan sige, at de er rigtig, rigtig gamle, meget klassiske bygninger i forhold til arkitekturen. Men man kan også godt mærke, at der er i hvert fald ikke den infrastruktur, vi har i Danmark. Altså, der kører sådan en masse skramlende busser rundt, og taxierne snyder dig, hvis ikke du er opmærksom. Jeg ved, at sidste måske har erfaring. Du er i dag kommet frem til Hilton-hotellet, hvor kongressen er startet. Hvordan har det været? Og hvad har I lavet i dag, og hvad skal I under kongressen? Man kan virkelig mærke den internationale stemning. Der er virkelig mange forskellige mennesker. Og det er rigtig, rigtig lækkert at mærke, at folk er imødekommende. De lytter virkelig til hinanden. Der er folk på alle mulige steder. Det er svært at huske deres navn, vil jeg sige. Men altså, vi har siddet inde i et konferencelokale. Der har været nogen at snakke, blandt andet formanden, Jerome. Og så har Sissel også fra vores bureau, hun har også været på snak, sammen med alle de andre bureaumedlemmer. Det har været rigtig spændende, noget af det. Der er også noget, der ikke har været så spændende, men sådan er det jo altid til landsmøder eller til kongres. Så sådan er det.